Men lad os se, om det ikke bliver Ritter Rabais tur denne gang. Men og selvfølgelig, at Thor Lange han vil have en chance for at bevise, at han godt kunne mere. Det er Ritter Rabai, og hold derop en kasse. Sikke dagens scoring. 6. sæsonmål for Ritter Rabai. Og der er altså glæde for alle pengene hos mandskabet i blåt.